God damn it, man. Hold to krit brud, guys. Mega flot. Hvad er klokken ved at være? 20. Er klokken 8? Ja. Klokken 8. Man kan slet ikke mærke det sten igennem, det er fucking nice. Hvad fanden er det for en OP sko? Ja, bare hard. Oh yeah. Ja, yeah, Jesper går først. One small step for man. Hvad er med dine seler bagpå? Hvad? Prøv lige at styre det der fucking... Nej, Jesper, du har et bælte bagpå. Du skal lige spænde det. Det hænger bare løst. Hvad fisk? Det er sgu da min livline til flydenettet, mand. Det kan falde af sådan her. Så. Tilfreds. Ja, super. Go. Der er heller ikke glad her. Fuck. Pas på hestehuller, ikke? Kan I mærke det på benene? Ja, det er koldt der. Ja, herude, altså det er køligt. Jeg kan ikke mærke det nu. Har du taget bukser på, Kramerne? Nej, jeg er shorts. Er det nummer? Det synes jeg. Jeg synes, det er koldt. Ja. Tror man vender sig til det, gør man ikke det? Ja. Don't fall. Lige tage en stol med ud til gengæld. Jeg ligger nettet her. Jeg ligger mig her. Ej, hvor er det gross det her. Ej, hvor er det mærkeligt at gå i vandet sådan her. Så skoene gerne vil op. Ja, det gør den. Så de flyder. Åh! Oh. Hvad er det weirdo, der fødder? Ja! Jeg tror også, at vi skal sprede os en lille smule ud. Fuck, det føles weird. Okay, jeg er parat. Hej. Ja, hej. Nej. Det er sindssygt, det her. Vi kommer igen, når der er kommet nogle fisk. Trækker I varieret ind, eller? Det er så helt hyggeligt herude, guys. Så er der tang med. Ja, tak. Ja, det er et hårdt fisk. Eller... Nej! Ja, den skred. Eller hvad? Nej. Nej. Den var der. Den hoppede i overfladen. Det var hornfisk, mand. Fisk er en fisk. Horn eller ej, ikke? Altså, ved I, der er fisk i havet, altså noget? Ja, der er fisk i havet. Det er godt at vide, til gengæld. Jeg skal have den der på igen, det er 100. Nej! Der røg Black Ghost. Ja. Ja. Black Ghost! Fik også lige forurenet det hav. Super! RIP! Først bider så det her, mand! Det er sådan en rutsjebanetur. Fuck me, man!
solen stille og roligt ved at gå ned. Jeg tror ikke, man kan se en krone her. Det er blevet mørkt. Det er sådan. Hvad sker der for albatrossen, mand? Ja. Hvad er det der kæmpe store? Kan vi ikke lige få Ghost tilbage? Jeg skal altså have en flue på. Where's my chair? Hvor er min stol? Jeg vil fucking gerne have en stol her. Throw, man. Ja, tak. God damn it, man! Oh, it's a tiny one! Skal du få babyfisk? Hva? Ja. Det var på fluen, mand. Ja, det var det. Derfor er det sådan en lille en. Bare en lille babyfisk, mand. Det er sgu en lille bitte babyørred. Ja, ja. Men det er en ørred. Don't worry, baby. It's not released again. Hent nettet! Se her, lille baby. Kan du lige få den her reje ud af din mund igen? Det må have noget familie i området. Henrik, det er altså næste år, det der. Harpun. Next year.